Vi er på Aarhus Teater i dag, fordi man her bygger et teaterstykke på Kai Munchs Ordet. Det er et stykke, der handler om tro og tvivl og mirakler. Mathias Flint, du har spillet en lang række roller på Aarhus Teater Musicals, blandt andet. Du har fløjtet og sprunget rundt på scenen, og nu spiller du så med i Ordet, der er helt anderledes sat sammen. Hvordan er det? Jamen, egentlig så er det jo ikke så meget anderledes. Forberedelsen er det samme, men det er hårdt. Det er en hård og tung forestilling. Det er nogle store termer, vi bokser med, og det er nogle store følelser, vi har med at gøre. Og så er der jo også der er klippet en del ud, fordi vi også vil prøve at se, om man kan kropsliggøre og sanseliggøre lidt her i sandet nogle af de store følelser. Så det er en fysisk kraftpræstation, det kræves. Morten Thurballe, hvad synes du, ordet handler om? At det er troen, og det er tvivlen, og det er selvfølgelig miraklet, fordi det er et mirakelstykke, et af de få mirakelstykker. Og den gamle selv, Grundtvig selv, hans liv står vel heller ikke til at redde. Ja, nu har jeg jo ikke læst noget af ham, og kender egentlig så vidt. Nu er ikke du skal udenom, Peter. Vi mennesker skal jo ikke dømme, ikke? Men ja, for mig er skønne, at Grundtvig også gået for tabt. Han var en mand, der hele sit liv led af tvivl. Det handler også om konflikten mellem mennesker og om at have ret og få ret og tro, man har ret. Og tro, man har ret til at udøve sin ret og handle og læne sig ind over andre mennesker. Over andre menneskers tro og over andre menneskers tanker. Og være helt klar på at dømme andre, som ikke er ret troende. Og det er jo sindssygt aktuelt. Nu er vi sammen med os. Jeg kan blive hende. Vi er der. Er der om at du vil give ingen kræfter til at slå natten. Ikke nu. Vi kan have